velkommen til den her video. I kender garanteret nok corona. Den vil jeg lave en sang med. Og jeg laver det i sådan en... Der er nogen, der har lavet ikke mere... eller ikke mere mælk. Ja, det var Michael og Tobias. Og den har vi har faktisk vundet i skolen. Michael og Tobias. Så... Smid et like, hvis I også har vundet Michael og Tobias. Der er andre i verden, som der også. Bare glem det der med at smide et like. Men skriv ned i kommentaren, hvis I også skal møde Michael og Tobias. Men jeg vil bare lige sige, at vi har faktisk vundet for ingenting. Eller jeg siger ikke... at vi ikke ser Michael og Tobias, men det er bare, når coronaen er gået helt over. Så damn, det tager lang tid. Nå, men jeg vil komme i gang med den sang. Og hvis I godt kan gætte den sang, så må I faktisk godt skrive den ned i kommentaren. Altså hernede i venstre hjørne. Så ja. Men det er jo i 2020, og det er jo dejligt sommervejr, og solen skinner. Og i morgen skulle hvis det tager så lang tid, jeg skal snakke, så vi kommer bare i gang. Så ikke gå ind i det, eller jo, lige meget gå ind i dit hus. Ja, jeg har fået en kanin derovre. Jeg burde til den her kæftbure. Men det er jo lige meget, som man kan sige det der. Nu laver jeg den. Eller så bliver den for kort. Eller for langt den her video. Den kan blive for kort. Nu ved jeg, hvorfor den kan blive for kort. Fordi at jeg skulle være der. Der kan jeg sgu da ikke allerede være gået 3 minutter 21 sekunder. Jaminko, smid mig med corona. Ja, jeg kommer i gang og sidder hjemme, for jeg vil ikke blive smittet af corona. Og ja, jeg vil ikke blive smittet af corona, for det smager bare lort, og det gør jeg ikke. Og så jeg vil gerne køre mit eget show, for jeg vil også i skole og bare lave mine lektier. For mor og far de er slemme. Fy mor og fy far og da la la la. Og træller lige la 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 la. For det var min kone, som der lavede den coronadans. Og nu bliver jeg rigtig sur og slå den ihjel. For så kan vi jo bare få kone. Nå, jeg skal nok klippe det. For ja. For det er coronatid i 2020, det er en mærkelig krise. Jeg vil ikke blive smittet af corona.
og det dufter bare af lort, og jeg dufter ikke bare af lort, for jeg er bare et menneske, og vi ved at få åbne corona, så det bliver rigtig glad for, nu kan vi i hvert fald tage på restauranter og nyde mad og drikke, så det bliver bare rigtig hyggeligt. Så jeg begynder bare med at spise, og det er min mad. Og ingen skal tage corona, og jeg vil ikke blive smittet af corona, for jeg vil i skole og se mine venner. For Minko, ja Minko, står og laver disco med min corona. Fy fy fy, så skam, skam. Mor og far, de er nemlig rigtig slemme. Det er meget synd, for det er nemlig sommervejr. Og jeg har set det blive op til 23 og op til 25 grader i går. Oh yes, så jeg tager bare det der tisko, og jeg laver det lidt bimstu. Det var min gode, den store lader, det der disco. Jeg ved ikke, hvad der var sket med dem. Den var det ku. For jeg laver bare lidt sjov. For min ku, ja min ku, står og laver coronadanse. Og jeg vil ud og spise, for jeg må savne mine venner. Og de gør mig sjovere. For min ku, ja min ku, står og laver coronadanse. Og der kom en motorcykel. Og det er bare min egen dag i dag. Det er corona. Undskyld, jeg hakker lidt i det, men det må jeg så klippe ud. I må gerne skrive noget i kommentaren, hvis jeg er dårlig til at synge. Okay. Og jeg har lige været op. Så jeg simpelthen får til at stride. Okay. Men jeg har sådan noget her merch, og der er allerede gået hul i den, så det er tillykke til mig. Og så ser hvad? Nå. Hej, hej. Og husk, skriv noget i kommentaren. Og så se, om I har hørt den sang. Det er nogle YouTubere, som var virkelig gode til at synge med mig. Jeg er meget dårlig. Jeg tror, det er Emil og Mikkel. Eller sådan noget. Jeg ved det. Hej, hej. Okay, nu går jeg. Hov, der er den der vej.